Brian Larsen. Ja, sætter Simon Pedersen, den førende kører, og Kenneth M. Jensen har andenpladsen, og det er 63-25. Her kommer afgørelsen i klasse 0. Brian Larsen, og han kører den hele vejen ud her. Det er Brian Larsen, han placerer også i 100 meter. Han kører hele vejen ud, og der er simpelthen fuld puls derovre.